Den kæreste, jeg havde, da vi lavede den dokumentarfilm, Cirkusdynastiet, der er hende er vi jo ikke, hende er jo ikke sammen med mere. Det kan man se i filmen, hvis man vil se hvorfor. Men så nu har jeg fundet en ny sød en. Det var et godt byt. Vi mødte hinanden for cirka 2 år siden, og det var i Viborg. Vi havde cirkusforskning, og jeg var jo selvfølgelig artist i forskningen. Og så så jeg op på nogle af de bagerste rækker, der sad Nashua. Så lød jeg mærke til hende der. Da min mor fik alle de opkald, og så sagde det videre til mig, og jeg så blev inviteret i cirkus af ham, der... Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg tænkte. Jeg synes, det var lidt mærkeligt og spændende samtidig. Jeg synes jo, han var sød. Og så... Nu kan jeg ikke slippe af med hende. Nu er det 2 år siden. Nu er han fanget. Det er vores lille hjem. Vi har faktisk selv lavet det hele. Her har vi vores stue og vores køkken. Vaskemaskiner, tørretumler og soveværelse. Jeg flyttede ind i sidste sommer officielt, hvor jeg tog alle mine ting. Men det begyndte faktisk lidt så småt. Da vi begyndte at se hinanden, så boede jeg her over weekenden eller over ferierne. Altså for mig er det meget normalt at bo i sådan en cirkusvogn. Jeg er født og opvokset i cirkus og har ikke rigtig prøvet andet. Jeg boede i hus lidt om vinteren, fordi min far han har et hus i Slagelse. Men da jeg var 16 år, så blev vi uvenner, og så flyttede jeg hjemmefra. Så tog jeg min cirkusvogn og kørte den 500 meter ned ad vejen, og så boede jeg der. Yeah. Det er alle sammen hanner. Vi bruger for det meste kun hanner i vores dyr, for lige snart der kommer en pige ind iblandt, så er det jo ligesom vi også mænd. Så kan vi ikke rigtig styre det. De elefanter, der var under cirkusdynastiet i den dokumentarfilm, det var jo min ekskærestes families elefanter, som vi havde hyret ind her. Og det var faktisk på den måde, vi mødte hinanden. Det var, at de kom og arbejdede her, og så igennem mange år. Men da de så ikke kom tilbage, så tog vi vores egne elefanter med i Cirkus Arena. Og jeg kan godt sige, at vi er kronprinsepar, hvis man ved det. Men, ligesom vi kaldte det. Men det er jo min farfar, der ligesom er cirkusdirektør, og det bliver han ved med at være til den dag, han ikke er her mere. Og når han ikke er det, så er det min far, der tager over, og derefter så er det mig. Jeg skal have børn i cirkus. Jeg skal have overtalt hende til det også på et tidspunkt. Og selvfølgelig skal vi have børn i cirkus. Det er her, vi er. Det er her, vi bor og lever. Så vi kan jo ikke gøre det på en anden måde. Og får vi børn, så skal... Ja, vi heller ikke gøre det på en anden måde. Mine børn, de skal være i cirkus. Ja, jamen for indtil vi den dag, de selv kan bestemme, og så må de sige, hvis de har lyst til at være der eller ikke, så har de jo frie. Men jeg vil helt klart gerne have børn i cirkus. Jeg er selv født og opvokset i cirkus, og har trænet som lille og lært alting om cirkus. Og det vil jeg også gerne give videre til mine børn.